Hej alle sammen. I dag der skal vi tage fat på et nyt emne, der hedder negative tal. Det er sådan, at den her video er en hurtig introduktion til det her emne, hvor jeg går i gang med nogle eksempler og forklarer lidt om, hvad negative tal er for noget, og så kommer vi til at snakke meget mere om det de næste par gange, hvor vi mødes. Så lad os springe ned i det. Hvad er negative tal? Negative tal er alle de tal, der er på den anden side af nullet i en tallinje. Lad os prøve at kigge her. Her der har jeg tegnet en fin lille tallinje. Vi har 0 i midten. Hvis jeg går 1 over 0, så har jeg tallet 1. 1 til over, tallet 2, så har jeg tallet 3, 4, 5. Og jeg kan fortsætte herudad uendeligt. Hver eneste gang jeg tæller 1 op, så stiger tallet med 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og så videre. Læg mærke til, at jeg har efterladt plads på den anden side af tallinjen. Det er fordi, vi kan også gå ned på den anden side af 0. Hvordan kan det ske? Lad os nu for eksempel tage vores almindelige regnestykke. Hvis jeg starter med at have 2. Ups. Og jeg siger plus 3. Så går jeg altså fra 2. Plus 3. Så ender jeg på 5. For når vi går plus, så går vi altid den her retning. Hvis jeg nu har 2, og jeg siger minus 3, så går jeg den anden vej. Så siger jeg, okay, jeg trækker 1 væk, jeg trækker 2 væk, jeg mangler at trække 1 væk, så ankommer jeg hernede. Fordi jeg startede her, og jeg sagde minus 3. Det tal her kalder jeg for minus 1. Tallet efter, minus 2, minus 3, minus 4 og minus 5. Og så fortsætter den ellers uendeligt, akkurat ligesom vores tal i den anden vej gør. Minus bevæger sig jo altid den retning. Og hvis vi krydser 0, så går vi ned i minustallene. Hvis vi krydser 0 med plus, så kigger vi over i plustallene, som vi kender dem. De helt almindelige normale tal herovre. Det her, det gælder altid. Så negative tal er egentlig bare en fortsættelse af vores tallinje på den anden side af 0. Nu har vi altid talt op fra 0. Nu kan vi også gå den anden vej. Det er ret praktisk. Og I har faktisk allerede mødt det flere gange i jeres liv. Eksempelvis, hvis I er i et højhus, hvor der er etager, så kan I gå opad. Jeg kan gå op på første etage, anden etage, tredje etage, fjerde etage, femte etage osv. I kan også gå nedad i kælderetager. Første kælderetage, anden kælderetage, tredje kælderetage, fjerde kælderetage, femte kælderetage. Læg mærke til, at jeg tæller op. 1, 2, 3, 4, 5. Det svarer jo til dem her. Der står bare P1 i stedet for minus 1. Men det er faktisk nøjagtigt det samme. Jeg kunne lige så godt have skrevet minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. Og stueetagen kunne vi kalde 0. Så hvis jeg går ned i kælderne, så går jeg jo ned i kælderetagerne, det vil sige minusetagerne. Så jo længere ned jeg går, jo mere går jeg ned i minus. Så her der går minus altså nedad og plus går opad. Her der går minus til venstre og plus går til højre. Et andet sted, hvor jeg har set det, det er ved tidsregning. I kender godt til før Kristus og efter Kristus. Så vi er lige nu i år 2020. Det ligger et eller andet sted langt herude af 2020. Næste år, der bliver det 2021. Sidste år, der var det 2019. Jeg kan altså gå hele vejen tilbage til år 4 før Kristus, år 3 før Kristus, 2 og 1. Jeg kan også gå den anden vej. Undskyld, efter Kristus her. Jeg kan også gå den anden vej og sige, hvad skete der før Kristus? År 1 før Kristus, 2 før Kristus, 3 før Kristus, 4 før Kristus. Så det her, det er altså tallene efter, og det er det tallene før. I kan se, at hver eneste gang vi går væk fra 0, så vokser tallet, uanset hvilken retning vi går i. Om vi går i den ene eller den anden retning, så vokser tallet. Vi plejer bare at indikere, hvad det betyder. Her der siger vi kælder 1 eller parkering 1, 2, 3, 4, 5. Og det her bliver kaldet bare for etage 1, 2, 3, 4, 5. Her der ser vi 1, 2, 3, 4, 5 efter Kristus og 1, 2, 3, 4, 5 før Kristus. Her der ser vi 1, 2, 3, 4, 5. Og her der ser vi minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. På den måde så ved vi, hvilken vej vi går på tallinjen. Men tallet vokser altid, når vi går væk fra 0. Der er et sidste eksempel, og det er, hvis jeg gerne vil låne nogle penge,
Lad os så sige, at jeg har 3 kroner på min konto. Jeg vil gerne låne, eller jeg vil gerne købe noget, der koster 5 kroner. Så betyder det, at mine 3 kroner kun kan betale de 3 af dem. Jeg mangler altså stadigvæk 2 kroner for at nå op på de 5 kroner. Det vil sige, at jeg kan låne 2 kroner, så min konto er altså i minus. Jeg har minus 2 kroner lige nu. Det er 3 forskellige måder at tænke negative tal på. Hvis I har andre måder, hvor man kan tænke negative tal på, så husk dem og tag dem med næste gang, vi snakker i timen. Og så kommer vi også til at gå ind på nogle regneregler med, hvordan man kan regne med det her. Fordi at tallene fungerer faktisk stort set, som vi altid kender dem, med plus og minus. Plus går altid den retning, minus går altid den retning, uanset hvor vi er henne. Indtil da, så må I have en dejlig dag, og vi ses til næste time. Moin!